en på Nytorv i Slagelse og få lov at uddele den pris. I en by med et levende kulturliv, og i aften fejrer vi som sagt Sankt Michaels aften og nat. Kulturnatten er en aften, hvor vi fejrer noget af det, der binder os sammen, nemlig vores kultur, vores historie, og ikke mindst de mange, der år efter år dedikerer tid til at vise deres talent og være med til at skabe noget helt unikt for vores kommune. Så sammen der skal vi i aften være med til at fejre nogle af dem, der har brugt rigtig mange timer og udnyttet deres talent. Vi er rige her i Slagelse på kulturelle aktiviteter, lige fra teater til billedkunst og musik og dans. Det er netop noget af det, der er med at gøre vores kommune til noget helt særligt. I aften der giver vi en særlig anerkendelse til en af vores kulturelle foreninger. Kulturprisen 2024 den gives til en forening, som i snart 50 år har været helt uundværlig del af musiklivet lige nøjagtigt i Slagelse. Med rødder helt tilbage i 1974 har foreningen ikke blot opretholdt en stor sangtradition, foreningen har også formået at udfordre og udvikle sig. Årets kulturpris går til Ars Nova-koret. Navnet Ars Nova, som jo betyder ny kunst, har været symbolet på korets vilje til at forene det klassiske med det nye og det lokale med det globale. Igennem årene har koret præsenteret både klassiske og rytmiske værker. I har haft et særligt fokus på at bevare vores fælles sangskat. Men I har også haft mod til at kaste jer ud i noget nyt og anderledes. Viljen til at eksperimentere, til at skabe nye kulturelle oplevelser og for os alle og et stærkt sammenhold, det er kendetegnet for Ars Nova-koret gennem alle årene. Men det er ikke kun i vores kommune, vi har haft glæde af at opleve jer. I rejser også ud og repræsenterer Slagelse Kommune, både i Danmark og i udlandet. Og som altid med det formål at skabe fællesskab for musikken. Fra de mange rejser til både nabolande og længere væk, til det årlige julekoncerter på Anforskov Plejecenter, der har I bidraget til vores lokalsamfund med jeres stemmer og jeres engagement. I aften hylder vi ikke blot jeres præstation gennem snart 50 år, men også jeres bidrag til det fælles kulturliv. Jeres engagement og kunstneriske arbejde er en gave for os alle. Og vi glæder os til at opleve jer i aften kl. 20.45 i Sankt Michaels Kirke, og senere på året den 16. november til at være med og fejre jeres 50-års jubilæum. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at bede korleder Charlotte Obel komme på scenen og modtage prisen. Stort tillykke med kulturprisen. Stort tillykke med kulturprisen 2024. Jeg tænker, at de godt kan tåle et rigtig stort bifald en gang mere. Jamen, vi vil gerne sige tak i særdeleshed til Kulturnattens bestyrelse, der jo i 29 år har gjort et kæmpe stort stykke arbejde for et kulturelt fællesskab i Slagelse. Men også tak til alle dem, der kommer. Jer, der er kommet i dag, og jer, der er kommet i 29 år, for også at bidrage til det fællesskab. Ars Nova har i 50 år været en del af Slagelses kulturliv, og et kor er jo også en slags familie. Der er nogle af kormedlemmerne, der har været med i flere årtier, og der er heldigvis også nogen, som er helt nye.
Koret blev grundlagt af Ebbe Troelsen, som var organist i Sankt Mikkels Kirke, og Line Poulsen, der også var organist. Men de sidste 18 år har koret været ledet af Solvej Bjergqvist, som er organist i Pedersborg Kirke. Og hun har i den periode formet koret med levende og musikalsk stemning og bidraget til korets alsidighed. Men i 2024 har dejlige og dygtige Claudia Mørk overtaget ledelsen af Ars Nova, og sammen vil vi skabe korfamiliens videreudvikling. Vi er alle sammen en del af det musikalske familiefællesskab, og nu holder vi sådan en slags guldbryllup. Vi holder jubilæumskoncert den 16. november. Det gør vi i Sankt Mikkels Kirke, ligesom vi i aften synger i Sankt Mikkels Kirke, og vi gør det altså først kl. 21. Og det vi synger i aften er sådan en smagsprøve på, hvad vores jubilæumskoncert den indeholder. Så de 10.000 kroner vi får, vil vi bruge til musikledsagelse til fremtidige arrangementer, så jeg håber, at vi alle sammen kan få glæde af vores kulturpris. Så tak fra hele Ars Nova. Stort tillykke til Ars Nova-koret!